Her er mit elektroniske kredsløb. Det består først og fremmest af en pære, som lyser. Så består det af et batteri. Og så består det af en kontakt. Og så selvfølgelig af lederen, hvor at elektronerne strømmer igennem. Og det er altså i en jævnstrøm, de strømmer i denne her serieforbindelse. Her er min kontakt, den kan jeg slukke for, så kan jeg tænde for den. Så den kan altså afbryde elektronerne, og den kan også lede dem igennem. Det interessante ved det her kredsløb er jo, at man kan gå ind og tilsætte noget modstand, altså noget ohm, som vi kalder det. Og det prøver jeg lige at gøre her. Jeg prøver faktisk lige først at vise mit voltmeter. At det altså er 9 volt, der går igennem pæren. Uden hvor der ikke er nogen modstand. Og et voltmeter, det fungerer jo altså sådan, at den strøm, der går igennem det, er meget lille, fordi det ligesom er meningen, at strøm den skal afsætte sin energi i for eksempel en pære. Så det gør simpelthen ingen modstand, at voltmeter det sættes til. Jeg vil så gå ind og prøve at sætte en modstand til og se, hvad der sker. Og det der sker, det er først at man kan se, hvor pæren at den ikke lyser lige så kraftigt. Og man kan altså også se på voltmeteret, at det simpelthen er halveret. At volt er halveret. Altså spændingsforskellen er faldet i kredsløbet. Jeg kan også se, hvis jeg går ind og indsætter mere modstand, så falder spændingsforskellen altså igen. Yes. Og måden er på, at udregner udregner effekten af det her kredsløb, effekten som vi betegner P, det er altså ved at sige spændingsforskellen, som er U og måles i volt, gange strømstyrken, som er I og måles i ampere. Ja, og måden hvorpå vi beregner modstanden, det er altså ved at sige spændingsforskellen divideret med strømstyrken. Ja. Forskellen i kredsløbet er, jo større bliver strømstyrken gennem lederen. Og det vil altså også sige, at hvis man laver en graf over sammenhængen mellem I og U, altså spændingsforskellen og strømstyrken, så vil man få en ret linje, der går igennem punktet 0,0, hvor det eneste, der simpelthen så varierer, det er hældningen A, som så er den her modstand. Der er jo meget modstand der.